Nu. Brugsanvisning for brug af kranarm. Før man går i gang med at bruge en kranarm, så skal man bruge en sikkerhedshjelm. Man skal bruge de her specielle lærredshandsker. Og man skal sørge for at læse brugsanvisningen igennem, så man ved, hvordan kranen den virker. Og samtidig med skal man også sørge for at have sikkerhedssko på. Og her ser vi så kranarm og gaffeltrukken 1,5 ton, som vi skal koble sammen, og så skal vi løfte den tønde, der står fremme. Her har vi så Leif i hans 1,5 tons gaffeltruk, kører hen for at tage kranarm på. Stille og roligt kører han ind. Så løfter han den op i arbejdshøjde, så vi kan sætte sikkerhedsanordningen på, så ikke vi mister emballagen under transporten. Ja, så her på kranen, der kan man aflæse, hvor meget man må løfte, og det her, det er en 1,5 tons gaffeltruk. Og det vil sige, at så kan vi gå ud her foran og aflæse, hvad hul er vi i. Vi er i hul nummer 3, og så kan vi gå tilbage og se, hvad må vi så løfte. Vi må løfte 310 kilo. Ja, og så gør vi klar til at montere emnet her. Michael, han tager fat i armen og sætter tønden. Der bliver korrigeret, den sidder ikke ordentligt fast. Så lykkedes det. Ja. Ja, så kommer vi her og skal op ad rampen. Og Michael han går foran. Og det er sådan, at når man har et emne, der skal op ad en rampe, så skal man køre forlæns op, og man skal køre baglæns ned. Nu fik du noget rundt. Ja. Og så er det med, når man kører ned ad en rampe, så bakker man.